Velkommen til ugens ord, som optages ved fyret ved Blåvands Huk. Og her har jeg adskillige gange stået med korset, da vi vandrede Danmark tyndt, og havde udtrykket, at vi vil forkynde evangeliet, vi vil bede for nationen fra Skagen til Gedser, og den vandring har vi gået, og fra Blåvands Huk, og så til helt over til Christiansø, øst for Bornholm. Så nu står vi her ved fyret ved Blåvands Huk, og det er en dag med blæst og masser af tåge, og jeg forsøger at komme ned her uden at falde. Og jeg må bare sige, at det der undrer mig, det er, at der ikke er en røst i fyret, fordi lyset, det hjælper ikke sejlerne og sømændene noget i dag. Der er nødt til at være en røst, der er nødt til at være en lyd, og det kan jeg så ikke svare på, hvorfor ikke, at det tuder her. Det vil være en masse støj, men samtidig så er det jo den lyd, som der gør, at sejlerne derude, de får deres advarsel. Om det så skal bruges som et symbol i dag, det kan jeg godt, at kirken er som et fyrtårn, der står her, men at vi er meget, meget, meget stille. Et stille fyrtårn, og det mener jeg bestemt ikke, at vi er kaldet til at være. Tværtimod så siger Jesus, at hvad han åbenbarer for os, hvad vi oplever i det skjulte, han siger, kald på mig, og jeg vil svare dig, jeg vil kun gøre dig store og lønlige ting, som du ikke kender. Og det er faktisk så ugens ord fra Jeremias 33:3. Og det vi får lov til at høre ham sige, har du og jeg et ansvar for at proklamere og råbe ud fra hustagene. Og jeg må bare sige, hvor lever vi dog i en voldsom tidsalder. Det har jeg sagt før, og det kommer jeg fortsat til at sige. Og vi har brug for at være et fyrtårn, der både kan ses i tågen, men endnu mere høres i tågen. Fordi vi lever i en utrolig tåget tid. Og mens vi står her, Lars og jeg ved Blåvands Huk, hvor der sådan set ånder fred over alt omkring os, så ved vi godt i de arabiske lande, ikke mindst i Egypten, hvorledes at det raser dernede, og man ønsker forandringer. Og igen så må jeg sige, der lyder alle mulige røster, men ikke en kirkens røst, ikke en åndelig røst, men der lyder røster fra EU, fra USA, fra FN, politiske røster. Og jeg vil sige, mange af dem, undskyld, jeg er så lige ude, men mange af dem er virkelig tågesnak og tåbesnak. Vi har her i Vesten den idé, at bare vi kan få indført demokrati i de arabiske lande, muslimske nationer, så er alt godt. Fordi vi kender ligesom demokrati fra en anden vinkel, end man kender det i de nationer. Må jeg have lov til at minde dig om, kære lytter og seere, at Adolf Hitler, han blev indsat og valgt under demokratiske forhold. Må jeg minde dig om, kære ven, at ude i Iran, som er noget af det mest anti-israelske, anti-vestlige, anti-kristlige, at derude var der lignende demonstrationer helt tilbage i 1977, 78 og i 79, der blev Shahen, der blev han fjernet, og der var ligesom glæde over, så nu kan der komme demokratiske forhold. Det blev Khomeini, der overtog, og i dag der er det Mahmoud Ahmadinejad, som er en af de, en faktisk en Adolf Hitler i dag, men alt sammen fordi at der var opstand derude, og vi troede, at nu kommer de demokratiske kræfter til, men de demokratiske kræfter vælger ikke nødvendigvis dem, som vi i Vesten kunne tænke os, at de ønsker. Må jeg minde om Gaza, som for nogle få år siden, hvor vi igen oplevede, at Vesten klappede i sine små hænder og sagde, nå, nu er der demokratisk valg i Gaza. Og det var der også. Men hvem valgte?
demokratiet, de valgte Hamas. Og der er store chancer for, elskede ven, det må jeg bare sige, at der kommer et islamisk styre i Egypten, som kommer til at samarbejde med Hamas, og som måske, jeg siger måske, jeg har det ikke som en åbenbaring, men som måske vil bryde fredsaftalen med Israel, som der blev indgået for mange år tilbage. Ikke det er en meget stærk fredsaftale, men trods alt, den er stærk nok til, at Israel har ikke skulle passe ret godt på deres lange, lange, lange grænse imod Egypten. Og de har kunnet koncentrere sig omkring Gaza og omkring Syrien og især omkring Libanon og Hezbollah. Men nu, hvis der kommer et islamisk styre i Egypten, som vil samarbejde med Gaza, så må jeg bare sige, så får vi et absolut nyt Mellemøsten, en ny situation, en ny islamisk fremmars. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan bede. Jeg vil sige, kald på mig, Jeremias 33:3, kald på mig, og jeg vil svare, og jeg vil kun gøre jer store og lønlige ting. Vi har ikke brug for at bare sidde og holde vores stole varme i kirkerne. Vores præster forkyndere har ikke engang brug for kun at forkynde evangeliet i kirkerne. Vi har faktisk brug for nu som aldrig før, at der træder frem på scenen, hvad Gud kalder profeter. Apostle, profeter, der står, at Gud gør ikke noget, uden at han på forhånd har advaret igennem profeterne. Og hvor er profeterne? Der var en dag... Kenneth Strandby, som står for alle pornomesserne, han sms'ede mig, og han sagde, Moses, hvor er der en profet i Danmark, som der kan tale om, hvad det egentlig er, der sker i vores nation? Jeg var ret chokeret over, at det skulle komme fra en mand, der står for pornomesserne. Men det kommer altså fra ham. Hvor er profeterne henne? Så når vi kalder på Gud, kære ven, så lad os kalde på Gud og bede om, at den profetiske røst må komme frem i vores nation, som kan tale ind i kongehus og regering. Regeringen først og fremmest, for det er dem, der tager beslutninger, som der har indflydelse på hele vores nation. Så her står vi ved Blåvandshug Fyr. Det er næsten gemt hen i tåge, og det siger ikke noget. Må vores kirke ikke være gemt hen i tåge? Må Guds kirke ikke være stille, men må den i disse dramatiske dage have deres opmærksomhed vendt, ikke på Bruxelles, ikke på FN i Washington i New York, men virkelig vendt imod Jesus Kristus, imod Guds ord, og høre, hvad ånden siger til menigheden i dag 2011. Gud velsigne dig til at bede, til at være med til at bane vej for den profetiske røst, og selv at være en, der kan høre, hvad ånden siger, så du er klar over, hvor vi er henne, og du kan være med til at tale ind i de nære omgivelser, som du er, og måske endnu videre ud, sende et brev, sende en mail til vores statsminister, til vores regeringsmedlemmer. Gud velsigne dig til at være dit ansvar bevidst.